Indsatsområde 4 i regeringens 2025-plan indeholder en målsætning om at nedbringe sygefraværet. Og det er der en rigtig god grund til. Særligt blandt kommunalansat plejepersonal er sygefraværet højt. Det gennemsnitlige sygefravær blandt kommunalansat plejepersonal lå i 2015 på 15 dagsværk per fuldtidsansat. Det svarer cirka til 3 arbejdsuger. Det er cirka 20% højere end for folkeskolelærer og 12% højere end for pædagogisk personale. Der er dog store variationer i sygefraværet i Dragør Kommune, der lå sygefraværet i 2015 dobbelt så højt som i Hedensted Kommune. I Hedensted Kommune var sygefraværet 11 dagsværk per fuldtidsansat, mens i Dragør Kommune var 22 dagsværk per fuldtidsansat. Det svarer til en hel arbejdsmåned. Man kan også sammenligne de tre landsdele, og her er Fyn rigtig fint. På Fyn var sygefraværet i 2015 på 14 dagsværk per ansat, i Jylland var det 15 dagsværk per ansat, og på Sjælland var det 16 dagsværk per ansat. Inden for kommunerne er variationen imellem institutionerne også stor. I Københavns kommune var der for fem institutioner et sygefravær på mere end 20 dagsværk per fuldtidsansat, mens der for syv andre var et sygefravær på under 10 dagsværk per fuldtidsansat. Det taler for, at sygefravær også handler om arbejdsmiljø, kultur og ledelse. Og det kan godt betale sig at arbejde målrettet for at nedbringe sygefravær. Hvis alle kommuner, der har et sygefravær over gennemsnittet, kunne reducere deres sygefravær til gennemsnittet for de fem bedste kommuner, jamen så ville man få en gevinst på ca. 400 millioner kroner, eller hvad der svarer til knap 1000 ekstra socialassistenter. Vi har brug for nye redskaber og stærkere incitamenter, hvis vi skal nedbringe sygefraværet blandt offentlige ansatte. For borgerne vil det betyde større regelmæssighed og tryghed i hverdagen. For medarbejderne vil lavere sygefravær betyde bedre arbejdsmiljø. Derfor er det godt, at vi i 2025-planen har fokus på at nedbringe det høje sygefravær blandt offentlige ansatte.